Hej, så er det endnu en gang tid til verdensnyhed på Pure Gin og på Pure Vodka. Det er Haiku Hos Gin, nye varianter, der aldrig har været i Danmark før, som jeg har fået sendt en sample på, og som jeg så skal smage og se, om ikke det er noget, vi skal til Danmark. Det tror jeg nu, det er, fordi jeg har smagt både deres dry gin og deres pink grapefruit gin, så man ikke også deres to helt nye gin også vil falde i min smag. Det er, men ja, jeg er ikke sikker faktisk, hvor vi helt ærlig, fordi den jeg skal smage på nu er, skal lige styre på den rigtige, det er den her, som jeg har kaldt noget forkert i en anden video, kan jeg se. Beklager. Lapsang. Så Haiku Hos Lapsang Gin. Det er, jeg ved ikke om I ved hvad lapsang er, jeg måtte lige google det. Lapsang, det er kinesisk røget te. Så det er en gin, der er baseret på deres London Dry, hans. Det er en tysk enmandshær, som I kan høre meget mere om i videoen om Pink Grapefruit, som jeg har lavet, eller gå ind og læse på hjemmesiden. Det er sådan ret spændende historie om en mand, som laver det hele selv og fra bunden af. Jeg ved ikke, om han har været i Kina eller sådan noget, men han har i hvert fald fundet lapsang te frem, altså røget lapsang te. Og tilsat det som botanical til den oprindelige London Dry Gin opskrift. Og det er meget spændt på. Jeg er ikke så meget til de røgede smage, må jeg indrømme. Men jeg smagte den røgede bjørn, en dansk røget vodka. Og det var da spændende, men altså, jeg er ikke så god til alt det der røg, må jeg indrømme. Vi prøver at se. Hold da helt op en farve. Det havde jeg ikke regnet med. Den er jo... Jamen det ligner jo, det ved jeg ikke. Det var mørkere end en pilsner, altså det er jo virkelig gylden det her. Der kan man sige, at flasken virkelig gemmer på en lille overraskelse der. Nå. Næsen er mild, men der er en tydelig note af røg. Og te. Sjovt nok røget te, men det er der virkelig. Det er ikke bare noget, jeg siger til kameraet. Og der er faktisk mere te, end der er røg. Der er den her lidt sydlig urte-te, sådan lidt grøn te-agtig. Jeg har ikke forstand på te overhovedet, bare lige, men... Hvorfor drikke te, når man kan drikke gin, ikke? Altså, lad os da putte smagen ned i noget alkohol i stedet for kedeligt vand. Men altså, vi kan også kombinere det, så er det fint med mig. Men ja, behagelig, dejlige, friske te-noter faktisk, og så sådan her snært af røg. Hold da. Al den røg, der ikke var i næsen, den er på tungen, og den er i eftersmagen. Jeg har lidt et traume med røg, efter jeg var på en ukrainsk restaurant og fik noget røget limonade eller sådan noget. Siden da har jeg haft det lidt dårligt med røg. Så jeg tror ikke, det er en, jeg vil drikke. Men hvis der er nogen af jer, der godt kan lide røg, nogle whisky-mennesker måske, der også kan drikke noget gin, så kan det da være, det er noget for jer. Jeg offrer mig i sagens gode tjeneste. Og vil smage lidt mere på den, selvom jeg faktisk ikke kan lide den. Men altså, det er jo heller ikke nogen skam, bare fordi jeg ikke kan lide den. Kan det godt være, I kan. Nå. Ja, det er ikke glæden, der driver det i dag. Eller lysten, der driver værket. Får en lys smag først. Enebær. Og så kommer de her te-noter, som faktisk giver en lidt, ikke så krydret, men sådan lidt grøn nærmest. Ikke frisk, men den fremstår sådan ret grøn og let urtet, men på en mild måde. Den er ikke krydret, som nogle te-gin kan være, eller gin ned på te kan være. Og så i eftersmagen, så kommer de her røgnoter, som vi skal nok have en whiskymand ind for rigtig at beskrive dem. Men den er jo lidt røget, men den er også lidt lys i det. Det er ikke sådan en helt tung tjære, der sparker, men den er klart røget. Ja, men det er sådan først i eftersmagen, den for alvor kommer, så bliver den ret længe. Og jeg skulle måske forberede mig lidt bedre. Jeg ved faktisk simpelthen ikke lige, hvad jeg vil mixe den med. Sådan lige umiddelbart, men jeg ved ikke. Hvis jeg har et bud på sådan en røget gin, hvad man skal smage den med, så må jeg lige sige til. Men altså, jeg ved ikke, der kunne sikkert sætte noget skub i en Negroni. Jeg ved ikke lige med en gin og tonic, men det er i hvert fald en spændende gin at prøve, om ikke andet. Jeg glemte, hvad jeg vil sige.
Det er ikke så godt. Men det kan ske. Det har nok ikke været så vigtigt som. Det var i hvert fald Haikuhos Lapsang Gin, altså, som jeg tænker, altså, ja, selvom jeg ikke kan lide den, så skal den da nok til Danmark alligevel, bare fordi den er så speciel. Jeg har i hvert fald ikke set en gin med røget te på den her måde. Så det var ordene herfra. Lige om lidt, næsten i samme take, så skal jeg smage på deres lagrede gin, eller hans Haikuhos Reserve Gin. Så den linker også lige til, så kan I lige se den også.